fanget over et kæmpe lavahul ind i Minecraft. Og mit job er at redde ham, inden der er gået 24 timer. For hvis jeg ikke når at redde ham, så falder han ned i lavaen, og så dør han. Men der er en del udfordringer undervejs, som virkelig, virkelig bliver et problem. Vidste du, at jeg har en koala på mit merchandise? Hvis du ikke vidste, så kan du også tjekke min merchandise ud på geekpulse.dk/jettismc. Og det kan så virkelig klart anbefales. Jeg vil selv påstå, at det er noget af det fedeste merchandise i hele Danmark. Så hvis du ikke allerede har tjekket min merchandise ud på geek, så skynd dig at tjekke det ud lige nu. Der er altså link øverst nede i beskrivelsen. Og vi har lige givet musemotter, der er tasker, der er lamper, der er popsockets, og der er trøjer, det er selvfølgelig t-shirts og hoodies, og der er keyhangers. Altså virkelig, der er uendelig mange ting derinde. Gå ind og tjek det ud i hvert fald, og lad os så gå i gang med videoen her. Hallo, hallo, er der nogen hjemme her? Oh, hallo, er nogen... banke, banke på, der er nogen nede foran. Au, for den der, du skal da ikke slå mig. Ej, det var fordi, jeg bankede på døren, så kom jeg da til at ramme dig nu, hvor du åbnede, kan man jo sige. Nå, det var derfor, okay, jamen så kan jeg da bedre forstå, at du lige pludselig vælger at slå mig i min egen døråbning. Ja, og ved du, hvad klokken er, undskyld mig? Jeg har ikke noget ur på, nej, det ved jeg ikke. Nå, klokken er lidt i ni, den er faktisk 1 minut i, eller i ni, og jeg har en aftale klokken i, fordi jeg skal til morgenkor. Til morgenkor? Er du god til at synge, eller hvordan? Okay, jeg har et spørgsmål til dig. Hvad er din yndlingssang af alle sange her i hele verden? Det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg har hørt en lille fugl synge om, at der snart kommer en ny sang ud her. Jamen lidt faktisk, og den er faktisk min yndlingssang, for jeg har nemlig hørt den sådan, jeg lyttede lidt med igennem væggen, da de indspillede, kan man sige. What? Ja. Hvad er det for en sang? Det er en sang, der hedder Tidsfordriv, og den udkommer den 1. september. Nå, den har jeg godt hørt om. Den skulle være sindssygt god. Jeg har godt hørt en lille smule af den, faktisk. Og den er sindssygt nice. God. Ja, jeg elsker den sang, så jeg skal altså til morgenkur. Vent, hvad er klokken nu? Nej, den er 9. Det betyder... så må jeg tage mit morgenkur her jo. Hold da op. Det var ikke lige, hvad jeg forventede af dig, at du kunne synge sådan der. Det er virkelig godt gået. Det må jeg give dig. Det er sindssygt godt lavet, det der. Det er jeg så glad for, at du siger. Men der er faktisk post til dig. Der er post til mig faktisk. Okay, postmand. Må jeg lige spørge, hvorfor hedder den her bog Hjælp mig? Jamen, jeg har ikke tilladelse til at kigge i, hvad brevene de hedder. Okay, og det gør du ikke alligevel. Jeg må faktisk... Du kan ikke bilde mig ind, at du aldrig kigger i nogen breve. Jo, det er en del af jobbet. Ja, det kan du ikke bilde mig ind. Altså, umuligt, man ikke bliver nysgerrig engang, men man lige tænker, jeg skal lige se, hvad de her er for noget. Altså, jeg ved kun, den er fra Judex. Det står der nemlig på den, og den står til, at den skal være til dig, altså den her adresse. Så jeg har bare leveret den, og sådan er det. Men jeg skal altså til morgenkor. Okay. Ja, men jeg tror, du vil holde morgenkor her. Okay, det er fint nok. Yes, du så har jeg morgenkor her. Du kan bare lige læse det, så synger jeg lige herude bagved. Okay, fint nok så. Hej, Shady. Jeg har fanget ude i udkanten af byen i et bur, som hænger over lava. Hvad? Han er godt i gang. Det kan man... Han er rigtig godt i gang. Hold da op. Hvis ikke jeg bliver reddet inden for 24 timer, så falder buret ned i lavaen hele sin Judex. Hvad? Undskyld, hvad? Okay, så jeg skal redde Judex, inden han falder ned i lava? Okay, det er begyndt at blive lige lovlig intens, synes jeg godt nok. Okay, skal vi lige se. Skal vi lige gå ud og sige noget til ham? Det kan være, han måske kan hjælpe. Hallo, postmand? Ja. Ved du tilfældigvis, hvor det bur skulle være hen, hvor Judex er fanget? Hvad for noget? Jeg ved ikke noget om nogen bure eller noget som helst her i byen. Altså, hvis du lyder lidt mistænkelig der, det gør du faktisk. Jeg skal til kor. Hej, hej. Oh my god, okay, vi skal finde ud af, hvor det er henne, det der. Okay, måske man skal ned mod butikken her. Hvad står der her? Der stod, at det var i udkanten af byen, i et bur, som hænger over lava. Og jeg må hjælpe ham. Altså, det er også lidt tavligt, at han ikke skriver koordinater eller noget dumt noget, ikke? Det kunne da være meget rart, hvis jeg lige har gjort det i stedet for. Okay, hvad er det, der er henne? Der er bare en masse hylder, der er ikke rigtig noget, vi kan bruge til noget. Hvad med ovenpå i butikken, måske? Hvis vi løber derop. Altså, jeg tror bare ikke rigtig, der er noget, vi kan bruge inde i en butik som det her. Er der det? Hvad er det herovre? Er det her det er skifterum, man gerne vil prøve tøj og sådan noget? Okay. Ej, den her bog gider jeg altså ikke at have.
Hej. Måske jeg så måske have. Lad mig se. Måske op på den anden side. Hallo? Bibliotekaren! Jeg har ikke stjålet nogen bøger nogensinde før i mit liv. Nej, du tager fejl. Jeg er ikke bibliotekar. Nej, jeg er bare en kunde, præcis ligesom dig, ikke også? Nå, okay. Ja, det kan jeg godt se nu. Ja. Hvad laver du her? Jeg er blevet tvunget til at tage op og låne bøger af min mor. Skal du låne bøger? Ja, for det er fordi, jeg skal snart starte skole. Okay. Jamen, det er da mega fedt. Er det så sådan nogle svære bøger, du låner og sådan noget der? Ja, det er faktisk nogle ret svære nogen. Jeg har lige lånt en, der hedder... jeg kan ikke læse, så jeg ved faktisk ikke, hvad den hedder. Så er den jo så ikke så svær, er de det? Jo, den er svær, fordi jeg kan jo ikke læse, altså. Nå, på den måde, ja, selvfølgelig. Så er den nok lidt svært, det kan jeg godt se faktisk, nu hvor du siger det. Ja, det er rigtigt nok. Altså, okay, hvor længe har du egentlig boet her i byen? Jeg har boet her... Hvor gammel er det? Jeg er 5 år. Jeg har boet her i nok 8 år, eller sådan noget, tror jeg. Du er 5 år, men du har boet her i 8 år. Okay, så må du også kende byen ret godt, gør du ikke det? Jo, jeg kender den som min egen bukselomme, men jeg har bare ikke lige nogen bukser på, så jeg kender den faktisk ikke så godt. Okay, så hvis jeg spurgte dig om, hvor der skulle være et bur i udkanten af byen, ved du så, hvor det er? Et bur? Ja, som hænger over lave. Bur, men jeg ved i hvert fald, hvor der er en blæ, og den har jeg nemlig på. Det var ikke din blæ, jeg spurgte om. Nå, okay. Så ved jeg det altså ikke. Nej, du ved ikke, hvor der er noget bur overhovedet, og du ved ikke, hvor Judex han er fanget henne. Hvem er Judex? Han er sådan en... han er en af mine rigtig gode venner. Lad mig bare sige det sådan. Altså, jeg ved i hvert fald, at der bor en rigtig ond mand her i byen, som åbenbart stjæler børn. Og han er altså også stjålet nogle af mine venner. Og de er aldrig nogensinde kommet tilbage. Og jeg har også bare læst i avisen, eller min mor har læst højt, at de så var åbenbart faldet i lava. Og det kan jo ske, sagde hun bare. Men så har jeg mistet mine venner. Men det er åbenbart en eller anden ond mand, som stjæler børn og fanger dem. Og så giver han dem sådan en timer, og så falder de ned i lava åbenbart. Altså, giver dem en timer? Hvor lang tid plejer den timer at være på helt præcis? Jamen, han plejer at give 24 timer, men ofte så får man det først at vide, når der sådan er måske en halv time tilbage eller sådan noget. Han laver sådan et ondt spil, så... Hvad? Hvis du siger, at din ven han er blevet fanget, og du har fået et brev med det, så har han nok været fanget de sidste 23,5 timer, og jeg tror max, der er en halv time tilbage. Åh, nej. Okay, det er jo ikke godt, det her. Jeg er nødt til at hjælpe min ven. Ellers så... Nej, det kommer ikke til at gå godt. Okay, altså, jeg ved måske, hvor lavaburet er, men så skal du også give mig din madpakke de næste halve år. Nej, prøv at du kan få... Hvad hvis jeg giver dig 20 stykker kød eller sådan noget? Ja, det vil jeg gerne have. Oh my god. Hvor er det lækkert. Det er altså bare virkelig lækkert. Tak for det. Det var da så lidt. Altså, nu behøver du ikke engang stå herinde i supermarkedet og kigge efter bøger og alt muligt andet. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Nu har jeg bare en madpakke. Ja, lige præcis. Okay, kan du vise mig, hvor det bur skulle være henne? Altså, jeg kan godt prøve, men det er altså rigtig mange år siden, jeg har været derovre. Du skal jo tænke på, at altså, jeg er jo ret gammel, ikke? Jeg har jo levet rigtig mange år, så... Har du ikke... Undskyld, vent. Havde du ikke kun levet 5 år? Jo. Er du klar over, hvor mange år 5 år det er? Undskyld mig. Okay, prøv lige at spørge mig, hvor gammel jeg er. Hvor gammel er du? Jeg er 17 år gammel. 17, det kommer det efter 5? Det kommer ret meget efter 5, faktisk. Det er 12 år efter 5. 12, hvad er 12? Ja, det er mere end 5. Jeg har kun hørt om sådan noget 12 og skat og moms og sådan noget. Okay, hvordan ved du omkring det? Altså, du er 5 år gammel. Hvordan har du styr på det 12 og skat og moms og alt sådan noget der? Altså, det kan man ikke. Ja, det er fordi min mor, hun sagde, at jeg skulle være selvstændig. Og så sagde hun, at jeg skulle starte en virksomhed. Så nu har jeg et CVR-nummer, og jeg har styr på min 12 skat og moms og alt sådan noget. Undskyld, hvad? Ja, det er min mor. Hun er sådan lidt nogle gange, at hun siger, at man skal være lidt på forkant med sådan nogle ting, der kommer i livet. Ja, men du er 5 år gammel? Ja, men hvad siger du? Der var noget, der hedder 12, eller hvad, som ikke er det samme som 12, som man betaler til staten? Ja, det er tal 12. Altså, det er et tal og to tal ved siden af hinanden. Ej, det siger mig ingenting, det der. Nå, nu skal vi altså over til buret, kom. Okay, ja, okay. Ja, det her er jo på vej mod mit hus. Ja, men du skal følge med den her vej. Okay, jeg skynder mig med dig. Oh my god, der står også måske jeg faktisk... Ej, det er faktisk lidt et problem, fordi jeg er jo faktisk ikke særlig høj. Så vi skal måske lige op i højden for at se, hvilken retning det er. Ja, okay, det kan vi godt. Men du skal lige huske, hvis vi kun har omkring en halv time til at befri min ven, så skal vi altså virkelig skynde os. Ja, rolig nu. Den halve time, den går altså langsomt. Ej, det tror jeg altså ikke, den gør. Jeg tror, det her det er. Det ser ret smart ud, gør det ikke det? Det ligner en tog... Nej, vi skal ikke stå her. Vi skal finde det nu. Åh, den her togbane går til fodboldbanen. Vi kan tage over og spille fodbold. Nej, du skal hjælpe mig, fordi jeg skal over og befri min ven, før det er for sent. Ej.
Ej, okay, hvor er du altså bare steneren, totalt nederen, øve mand. Nå, nu skal vi altså den her vej, så. Okay, den her vej. Vi kan tage det her. Nej, du kan ikke stjæle. Nej, lad være. Nej, jeg stjæler ikke. Jeg skal lige låne det. Du skal lige se, jeg har nemlig en plan. En plan? Okay, jamen, okay, hvordan vil du bruge det der til en plan? Ja, nu skal du bare se. Nå, så. På den måde. Nu skal jeg lige se, hvor det er henne. Det er... det er lige herovre. Jeg har fundet det. Okay. Hallo, ned med dig igen. Vi har ikke tid til det her. Okay. Okay, jeg var lige kommet op. Ja, men jeg har fundet det. Og nu skal vi lige levere det her tilbage. Fordi man må nemlig ikke stjæle. Nej, det var det, jeg sagde. Sådan. Yes. Godt. Vi skal den her vej. Kom. Den her vej. Okay, ja, jeg er lige henne på dig. Ja, og så... Ej, mand. Ej. Ej, det skete ikke lige. Du skal ikke stå ude på skinnerne. Pas lige på. Nej, men... Ej, det skete simpelthen ikke lige. Hvad for noget? Ej, jeg har lige lavet i blæen. Nej. Okay. Jo, det har jeg. Okay, kan du pege, hvor end det er? Ja, den vej, den retning der. Og så pas på, fordi han er... undskyld. Han er virkelig ond, og det kan være, han også fanger dig. For du sagde... Hvor gammel var det, du sagde, du var? Jeg er 17 år gammel. Jeg er meget gammel på. Jeg er meget ældre end dig, jo. Hvornår er det nu, man bliver voksen? Det er, når man er 18, så... Altså, det er lige med. Okay, så skal du passe på, fordi at han kunne godt finde på at fange dig også. Nå, det var i hvert fald bare et lille venligt tip, så... om lidt, så kan det være, du ligger i noget lava, men altså, sådan er det. Du skal i hvert fald den vej. Pas på. Hej, jeg skal op og skifte blæ. Okay. Ja, jeg skal over til det der sted, virker det til. Hvad er det, der ligger her? Det er varehus. Churchfields varehus. Okay, det tror jeg ikke, vi skal bruge til noget som helst. Det må være den her vej, så. Ikke også? Hvad med heroppe? Er det en station, eller hvad er det? Ja, det er det. Okay, det her stationen går. Kunne det være det herinde, måske? Måske kunne det. Er der nogle døre? Der er en dør hernede. Okay, super. Så vi kan komme ind den her vej. Er det det her? Det ser sådan ud. Der er noget lava derinde. Oh my god. Er Judex her? Kan jeg se nogen? Hjælp! Hallo! Hjælp! Hey, Judex! Shadis! Hej! Pas på, hvad laver du her? Jeg har fået dit brev! Jamen Shadis, du skal passe på, du skal gemme dig. Du må ikke stå der, hvad nu hvis han ser dig. Hvem? Hvad? Hvor? Hvordan? Hvorfor? Hvad? Stop! Jamen, der er en meget ond mand, som bor her i byen, som fanger folk. Jeg ved det. Hvor er han henne, altså? Jeg ved det ikke. Han skulle ud og handle eller sådan. Han sagde, han manglede mælk. Ud at handle, fordi jeg mangler mælk. Ja, det sagde han. Og så, timer, den er lige ved at gå af, Shadis. Du bliver nødt til at hjælpe mig. Okay, hvordan kan jeg hjælpe dig på nogen som helst måde? Det ved jeg faktisk ikke. Der er faktisk kun en måde. Har du en pickaxe? Jeg har en pickaxe. En stenpickaxe. Okay, den kan du ikke bruge. Så nu skal jeg tænke mig om. Hvad kan vi gøre? Fordi hvis du hakker den her, ikke, så falder det hele ned i lavaen. Er det rigtigt? Der er faktisk kun én måde, du kan gøre det på. Det er, hvis du flytter alt lavaen. Du har ikke en spand, vel? Jeg kan jo ikke flytte alt lavaen, Judex. Det kan man ikke. Ah, okay, men så... Hvad med noget vand ovenpå? Det vil også hjælpe. Ja, selvfølgelig. Men jeg har bare ikke noget vand. Ja. Men ved du hvad? Du har 20 minutter til at skaffe en vandspand, så... Okay. Vent. Jeg har en god idé. Ja. Hvad, hvis jeg narer ham der, der har kidnappet dig, til at give mig en vandspand? Jeg kan jo bare sige til ham, jeg er voksen. Så gider han jo alligevel ikke kidnappe mig. Nej, det er selvfølgelig rigtigt, men jeg sagde også til ham, jeg var voksen, men så sagde han, at han kunne se på min video, at jeg var under 18. Og det er også rigtigt, men så har han fundet sådan en video frem, der er 6-7 år gammel eller sådan noget. Ej, hvad? Ja, og så er det bare, så troede han bare, at jeg var et barn. Ej, okay. Det er jo totalt dårlig stil. Altså, jeg har lige gået rundt og snakket derude med en, der var 5 år gammel. Han troede, han havde læst bøger i 8 år eller sådan noget der. Eller han havde kendt byen i 8 år. Han var lidt mærkelig. Han var faktisk meget mærkelig. Okay. Og så skulle han viste mig herover, ikke? Og så skulle han gå lige pludselig, fordi han kom til at lave i blæen. Ej, okay. Og så er det sådan noget som mig, der bliver kidnappet af ham. Altså, hvor whack kan det ikke være, men ved du, hvad han sagde? Hvad? At han havde mistet alle hans venner på samme måde som det her. Altså, de var faldet i lava. Nej. Jo. Ej, okay. Så han mener det faktisk. Altså, han smider faktisk folk i lava. Jeg tror, han mener det. Altså, jeg tror højst sandsynligt, du kommer til at dø, hvis jeg ikke når at redde dig. Okay, jamen, Shadis, jeg ved ikke lige, hvad du venter på, men skynd dig! Okay, jeg skynder mig afsted. Okay, vi skal ud og finde ham der. Hvor er han henne? Han må være herude et sted. Han må også snart komme tilbage fra at handle. Hvis jeg bare står her og venter, så må han komme på et eller andet tidspunkt. Det vil ikke give mening alt andet. Hvor er han dog henne? Kommer han igennem skoven, eller kommer han op ad stien her? Det er et rigtig godt spørgsmål, ikke? Vi kan måske lige løbe op her og kigge. Nej, der er ingen her. Hvor er han henne?
Åh, så skal vi simpelthen bare hjemad igen, og jeg håber stadigvæk, han er i buret. Halløj. Hej med dig. Hej. Hvad laver du her? Vent lige lidt, undskyld mig. Jeg har lige et spørgsmål. Hvor gammel er du egentlig? Jeg er 20,5 år gammel. Nå, okay, jo. Hvad laver du her så? Jamen, jeg var faktisk bare på piknik lige før, og jeg var herude og holdt piknik helt alene faktisk. Og så tænkte jeg lidt på, fordi vi har ikke rigtig så meget drikke derude, om du tilfældigvis skulle have noget vand eller et eller andet, der kunne hjælpe mig med at skaffe det, fordi det har jeg virkelig brug for. Noget vand? Ja. Nej, det altså, jeg har ikke lige noget på mig, men jeg har lige været op at handle, der ved jeg i hvert fald, der kunne man godt få vand, hvis det var. Jamen, man kan, okay, men ja, altså, jeg har ikke rigtig tid til at gå op til at handle lige nu. Altså, er du sikker på, at du ikke kunne hjælpe mig på en eller anden måde? Altså, jeg skal bare bruge vandspand. Jeg har faktisk heller ikke rigtig tid. Jeg skal ud og trække et håndtag. Jeg mener, jeg skal ordne noget papirarbejde. Trække et håndtag. Hvad går det ud på? Jamen, det er bare noget papirarbejde. Det er, fordi jeg har en virksomhed. Så skal man lige sende nogle regninger sådan lidt en gang imellem. Bare sådan rigtig, du ved, standard papirarbejde-ting. Ikke noget sådan voldsomt. Ikke noget slemt. Slet ikke noget med et håndtag, faktisk. Okay, men kunne du ikke være sød lige at hjælpe mig med at skaffe en vandspand først? Det er, fordi jeg skal virkelig bruge det. Jeg skal faktisk også fiske, så jeg skal virkelig bruge noget vand. Au, hey, hov. Og det må du undskylde. Det var altså ikke med vilje, det der. Du skal ikke prøve at fiske min maske af. Jeg mener mit ansigt. Din maske af? Er der noget under din maske? Nej, det er der ikke. Nu skal jeg nok følge op. Jeg har altså ikke så meget tid. Jeg har lidt travlt, for jeg skal nå noget af mit kvarter. Men vi skal altså lige op, og så kan jeg godt lige finde en vandspand til dig, hvis du bare lige følger med. Åh, ja, super duper. Ved du hvad, jeg skal også virkelig bruge den vandspand. Det er faktisk ret vigtigt, og jeg skal bruge den inden for 20 minutter. 20 minutter? Hvad skal du om 20 minutter? Ej, det er højst sygt, det er 17 minutter faktisk nu. 17 minutter? Okay. Nå, men jeg skal altså også noget deromkring. Nå, det er lige herinde, så kan du simpelthen lige se. Det må næsten stå over i køleafdelingen, tror du ikke det? Jo, det tænker jeg måske nok. Du må lige sige til, hvis du spotter en vand. Jamen, jeg kan ikke se noget vand. Hey. Nej, okay. Det er... Ja, det er... Inden vi lige kommer helt videre med videoen, skal vi selvfølgelig lige have dagens joke op på skam her. Og i dag, der er det Storm, der kommer op på skam, som har skrevet: hvad for en ko kan ikke sige mu? Svar selvfølgelig: det er, kan en gravko ikke. Og tusind tak for de kommentarer. Hvis du godt tænker til at komme op på skam i min næste video, skal du bare gå ned og skrive en joke ned i kommentarfeltet. Det må gerne være en joke, du tager for nettet. Det må altså også gerne være en joke, du sætter for dig på. Men en ting er sikkert, jeg håber virkelig, du nåede resten af videoen. By the way, er du ikke subscriber, så skynd dig ned og subscribe. Det er helt gratis, og der er ingen grund til, at du ikke allerede gør det. Bare gå ned og tryk på subscribe-knappen under videoen, og så hjælper du mig på vej mod 60,000 abonnenter. Altså, juice kurs. Nej, det tror jeg ikke kunne virke. Jeg skal bruge vand. Ja, okay. Der var det. Sådan. Perfekt. Har du nogen penge? Nej. Men kan du ikke betale for mig? Bare lige i dag. Jamen, altså, vil du gerne have, jeg skal betale? Altså, det var det. Nå, så skylder du mig altså også din tjeneste, tænker jeg. Lad os gå og betale, ikke? Selvfølgelig. Okay, men der er ikke lige nogen... det må næsten være en af de der helt vildt smarte self-checkout. Har du styr på sådan noget? Nej, men altså, hvis der ikke er nogen til at tage imod, så må det jo være gratis, ikke? Er det ikke sådan, man plejer at sige? Nej, så fungerer det altså ikke. Det er jo ikke fordi, at vi er onde eller noget, vel? Altså, det er selvfølgelig rigtigt. Ved du, skal jeg ikke bare lige sætte mig bag kassen? Sådan der. Jamen, er det ikke sådan en self-checkout? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, at du skal... Så må du være kassemedarbejderen. Jeg skal have sådan en der. Super, tak skal du have. Så tror jeg bare, vi smutter. Ikke godt? Jamen, jeg skal da lige betale, jo. Nej. Det er lige meget. Det er fuldstændig ligegyldigt. På nu er vi ude af butikken alligevel, så det er fuldstændig ligegyldigt. Sådan der. Værsgo. Bum. Okay, du kaster bare med penge. Fair nok. Okay, nu skal vi bare tilbage, hva'? Det er så, jeg skal faktisk samme vej som dig. Hvad skal du da lave derovre? Det kan jeg ikke rigtig fortælle så meget om, faktisk. Har du egentlig hørt, at der er en ny McDonald's, der er åbnet over i den anden af byen? Hvad for noget? Ej, jeg hader McDonald's. Puha, det er simpelthen sådan noget usundt noget. Det, jamen, det er altså lige over ved siden af den helt nye Burger King. Jamen, det har simpelthen ikke tid til. Hvad, kan du sige mig, hvad klokken er lige nu? Den er... hvad klokken vil være? Den er ved at være... Hvad står der? Lidt i 10. Okay, hvor meget i 10? Den er lige nøjagtigt 10 minutter i 10. 10 minutter? Okay, det har jeg altså ikke tid til at tage på McDonald's og sådan noget. Det har jeg simpelthen ikke. Jeg skal altså nå noget. Vent! Stop! Du må have mig undskyld. Nej. Du ikke på piknik og fiske, eller hvad? Nej. Der er gået brand i dit sted derovre. Der er gået brand i dit skur. Du skal skynde dig afsted. Mener du det? Det brænder. Jeg kan se røgen derovre. Jeg kan se røgen. Nej, jeg skal slukke det. Det skal du virkelig skynde dig med. Nej. Judix, jeg skal ind til Judix, og det kan ikke gå hurtigt nok. Okay, så hvis jeg lige går ind her måske, og op her. Judix? Ja, seriøst? Jeg har skaffet vandspanden! Okay. Har du skaffet vandspanden? Ja, okay, men han er ikke væk særlig længe, så vi skal skynde os lidt. Oh my god. Ja, okay, vi skynder os. Kan du... Du må gerne mine mig ned nu, hvis du kan. Ja, jeg prøver at mine den her ned. Go! Skynd dig væk! Okay, sæt blokken igen! Vi løber. Vi skal sætte den. Okay.
Okay, ja, så der. Så okay, vi skal væk. Bare afsted. Så skal vi bare... Ah, shit! Dude, nej! Oh my god. Okay, pas sgu på. Her, tag noget mad, tag noget mad, tag noget mad. Tag noget mad. Okay, okay. Oh my god. Yes. Det skal vi kunne snakke der. Vi skal væk. Lige nu. Hvis vi bliver opdaget lige nu, så bliver vi begge to taget, og han er fuldstændig ligeglad med, om du er voksen, så. Ja. Selvom du ikke er det. Okay, så løber vi. Vi skal bare afsted. Oh my god. Eller hvad er det for noget? Hvad sker der? Ja, prøv, vi var på vej tilbage med ham. Jeg fik ham til at give mig vandspænden, ikke? Og så skal vi vente på toget eller hvad? Nej, okay, vi skal ikke vente på noget tog. Kom over på den side, over på den side hurtigt. Tid. Men jeg nagede ham. Jeg fik ham til at give mig vandspænden, og så sagde jeg til ham, at hans skur var gået i brand ned i den anden af byen, og så løb han afsted. Ej, han bliver sikkert mega sur så. Ja, det tror jeg godt nok også. Åh, nej. Men det er heldig, han ikke har penge henne. Åh, det var fordi han prøvede at betale for vandspænden. Jeg sagde ellers til ham, vi bare kunne stjæle den. Gratis penge? Nå, lækkert. Det siger jeg da ikke nej til. Nej, men altså, selvfølgelig. Jeg ville også bare tage imod pengene. Men, jeg tror, vi fik dig fri. Ja, det gjorde vi simpelthen. Jeg er fri. Åh, yes. Okay, hvis vi nogensinde møder ham der igen, ikke? Så skal vi bare løbe så hurtigt, vi kan. Så giver ham en på næsen, du. Au, du skal ikke slå mig på næsen, Shadis. Nå, det må du undskylde. Ej, helt ærligt nu. Nu kan jeg næsten ikke. Nu kan jeg næsten ikke. Okay, jeg ved ikke. Lyder jeg lidt mærkeligt lige nu? Ja, en lille smule måske. Altså, min næse, den har sat sig fast. Kan du ikke lige prøve at slå mig igen, måske? Okay, jeg prøver lige at slå dig igen. Altså, det hjælper slet ikke, det der. Det hjælper overhovedet ikke. Jeg prøver ikke. Igen? Nej, Shadis, det er noget møg. Dylik, jeg prøver igen. Shadis, vi kan ikke synge koncert nu. Måske nu, igen. Det lyder sådan her. Au. Okay. Hey. Oh, det virkede! Yes! Oh, det virkede, Shadis! Sådan! Yes. Jeg var lige bange for, at vi ikke kunne synge koncert, så. Nej, selvfølgelig kan vi synge koncert. Vi skal jo kunne synge tidsfordriv og sådan noget der, ikke? Jamen, det er det. Altså, den udkommer jo lige om lidt. Ja. Det var godt. Det var lige ved at gå helt galt, det der, Shadis. Lige præcis. Altså. Men Shadis, tror du ikke, vi skal løbe lidt længere væk, fordi altså, han kan være lige hældende på os? Ja, jeg tror, vi løber væk herfra. Jeg tror ikke, vi skal tilbage nogensinde igen. Nej, det tror jeg heller ikke. Nej, tak, du!